Someone on your teeth again? Hey, for hearty svind. He that will talk in answer. Nay. Dan, godmorgen, ven. Godmorgen, Søren. Nå, du er i gang igen, hva'? Ja, I har godt nok svin herinde. Nå, nå, ingen syge børn i dag. Nej, vil du være for en gang skyld, så er de alle sammen raske. Ej, hvor dejligt. Nå, og hvad med den store? Skal hun egentlig ikke snart til i skole? Ja, vil du være? Hun starter allerede her i april. Er det rigtigt? Jeg har lige et billede, du kan se. Ja. Se her. Åh, ja. Nej, hvor er hun blevet stor. Yeah. Og hvor er hun sød. Yeah. Og de lyse krøller. Ja, hun ligner sin mor. Heldigvis da. Ja, nå ja. Godmorgen. Godmorgen. Hvad sagde den? Der er morgenhygge på kontoret. Ja. Er I gået i gang med mig? Har du nogle optagelser på den telefon her? Åh, det kunne du tænke dig at se, hva'? Nej. Der er meget, jeg godt kunne tænke mig at se. Ikke op, Bente! Nå, ja ja. Er man lidt øm, eller hvad? Det var jo også onsdag for 3 dage siden. Jamen, har du så dine nye arbejdskolleger? Godmorgen, drenge! Godmorgen, Leif! That's life. Street life. What a wonderful life. Hele life. La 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 la. Life is life. Som du kan høre, så har vi en rigtig hyggelig tone her på kontoret. Ja, det er så Søren, som du skal dele kontor med, og Rasmus ser på kontoret ved siden af. Jamen, så håber jeg, at I vil tage jer rigtig godt af Sisse og vise en lidt til rette. Det vil vi i hvert fald. Det bliver nok ikke særlig svært. Du kan prøve at kigge på Bente. Hun kender sin plads. Her er seks og her er smukke piger. Her er kvinder ned på alle fire. Nå, take away. Nå, du skal så have lidt at rive i, hva'? Som man siger. Men det var da godt nok også en ordentlig lige til at starte med. Det sagde hun vist også i går. Det der! Det stopper bare lige nu. Det finder jeg mig simpelthen bare ikke i. Ej, vi laver sjov jo. Skal jeg lige vise dig, hvor kopirummet det er? Det er da det gud, du ikke skal. Sådan et klima. Men det vil jeg da under ingen omstændigheder arbejde under. Ej, så er man da godt nok også for nærtagende. Hun vil overhovedet ikke tage noget som helst. Sur kælling.